Egentlig så er jeg ikke sådan topvild med det her mos i min græsplæne, men lige her, der er faktisk så tilpas meget af mossen, at det ser flot ud. Prøv at se, hvor kønt det er, når solen falder på det. Her vil jeg lade mos være mos, men så skal jeg have gjort et eller andet herom, fordi der har vi virkelig balladen. Kom og se. Efterhånden så bliver det så mere og mere mos og ukrudt og ikke så meget græs, og så giver det altså ikke nogen mening at bruge en vertikalskærer. Så er det bare væk med hele molevitten og forfra med græsplænen. Ah, det er noget lidt vanskeligt noget, vil jeg sige. Jeg prøver lige at rive igennem nu og fjerne mos, og så se, hvor meget ukrudt og hvor meget græs der er. Altså, der er nogle af stederne her, hvor det faktisk kun er ukrudt, ikke her? Det må jeg så fjerne med fingrene. Det er lidt et pillearbejde nu, men det skal nok blive godt. Jeg kan meget godt lide det her. Nu er jeg klar til at så en masse dejlig græs. Der går lige noget tid før det oppe, men hvis du nu har en græsplæne, så sørg for at få den revet for mos eller vertikalskærten. Og så kan jeg da anbefale dig, at du får fat i noget hestemøg, hvis du kan. Det er godt for græsplænen. Det lugter ikke særlig rart, men wow, en golfbane du får.